Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Første dag efter en 2 måneders lang sommerferie nærmest næsten. I dag er jeg skal starte praktik på plejehjem. Hvis I har fulgt med, så ved I måske, at jeg har sagt det et par gange og også nævnt det på Instagram. Men det er altid i dag, jeg starter, og jeg er mega nervøs og slet ikke gearet til at skulle tilbage efter så lang en ferie. Altså man når virkelig at vende sig til ikke at være i skole. Men det skal nok gå. Jeg skal heldigvis i praktik med Amira, som jeg også var i praktik med sidst, så jeg tænker, jeg overlever. Og når jeg så er min kæreste, der så sød, at han lige tilbyder, at man ikke skulle køre mig. Sådan out of the blue. Han vidste nok godt, at jeg var lidt nervøs. One eternity later. Så fik jeg fri, venner, og det har virkelig været en hård dag. Altså, jeg hader den der periode, hvor man ikke kan noget, og ikke ved, hvad man skal gøre, og så videre, så videre. Sådan, menneskerne på praktikstedet er heldigvis søde nok, og så videre, men sådan, når man er ny, og alle andre sådan har deres rutiner, og så videre, så glemmer de lidt nogle gange, at jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre, og så kommer man bare til at føle sig sådan mega dum og i vejen. Jeg forstår nu, og det bliver forhåbentlig kun bedre, så nu skal jeg lige finde fitnesscenter og trænet, og så hjem, og så lige vende mig til, at hverdagen er i gang igen. Så er jeg blevet færdig med at træne, og det gik faktisk rigtig, rigtig fint, selvom det startede med en dundrende hovedpine. Det var så rart at være pige sådan 1 gang om måneden. Og nu skal jeg simpelthen i Rema, fordi Futtesmor har fødselsdag i morgen, og det er åbenbart virkelig meget blæsvejr. Det er åbenbart både mig, der skal finde på gaven, det har jeg gjort, og købe gavepapir. Så, yay. Men seriøst altså. Home sweet home. Nu skal jeg i bad, fordi jeg lugter, og det er ikke rart. Så har jeg været i bad, og hvor vild er min læbestift ikke ligner sådan, den sidder stadig lidt, selvom jeg virkelig har skrubbet. Måske er det ikke så sundt i virkeligheden. Jeg skal virkelig have noget aftensmad, og det skal være noget, der går stærkt, fordi jeg begynder at få migræne igen, og jeg kan ikke overskue det. Og jeg gider heller ikke lave mad, så det bliver en smoothie, tror jeg. Så lad os komme ud og lave sådan en. Kan I gætte, hvad jeg laver? Jeg sidder og ser hundevideoer, som altid. Det synes jeg er sindssygt. Det er pretty much alt, jeg ser på YouTube lige nu. I want a dog. It's so cute. Skal jeg den finde hund nu? Ja, når vi har en lejlighed med den i. Nu vil jeg gerne have en nu. Okay. Nu vil jeg gerne have den. Godmorgen, venner. Så blev det... Må jeg lige slukke jer? Så blev det næste dag. Jeg faldt i søvn med hunden på hovedet, as always. Og nu er vi på vej til praktik igen. Jeg ved ikke, hvad der går af ham for tiden. Han er virkelig sød og kører mig og skriver romantiske breve og kommer med blomster og alt muligt. Har du lavet noget? Ja. Nu kunne jeg faktisk godt lige tænke mig, at vi holdt den på en tank, så jeg kunne få en monster for min menneskelige udfoldelse. For at udfolde mig menneskeligt skal jeg bruge en monster i dag, lad mig sige det sådan. I'm tired. Jeg skal lige i gang igen, kan jeg mærke. Så fik jeg købt monster. Nu drikker jeg lige min vand først, så man skal huske at stay hydrated. Ikke skal? Nå, nu skal vi lige have overlevet praktik. Jeg er nu kommet hjem fra anden dag i praktik, som heldigvis gik noget bedre end den første. Jeg har fået lov til at rykke ned til den afdeling, hvor min medstuderende Amira, så vi ligesom kan bruge hinanden til at spare, og det gør bare hele sådan praktikforløbet nemmere. So that's nice, og sikkert rigtig kedeligt for jer at høre. Men som sagt, så er jeg kommet hjem, og jeg har lige givet mig selv lov til lige at tage en lille halv time, hvor jeg bare har mit nattøj på, spiser en lille portion stykker med peanut butter, som jeg har lavet, og sender YouTube. Inden at jeg begynder at gøre mig klar til, at vi skal har redigeret den her video. Nu siger jeg jeg mener mig. Og så skal vi faktisk gå og spise på Flammen. Og ja, de har vegansk. Der har jeg sørget for. Eller jeg har ikke sørget for, at Flammen har det, men jeg har tjekket, at de har det. Min søde svigermor har fødselsdag i dag, og hende skal vi fejre. Hun er et dejligt menneske, men hold kæft, hvor jeg er træt. Og jeg glæder mig virkelig til den her halve time, hvor jeg bare er mig. Thank you.
Jeg har fået gjort mig klar og fået redigeret og ordnet alt det der, og nu ligner jeg lidt en skaldet, men det er jeg altså ikke. Vi skal hjem til Futtes mor nu. Hvorfor skal den larme sådan, hver gang jeg skal med? Vi har mødes med hans familie, inden at vi skal videre til Flammen, hvor det er Glostrup. Der bliver nikket derovre, det var ikke Glostrup, men jeg skal lige hente en pakke først. Det er en pakke, jeg har glædet mig meget til. Flammen. Fuck, jeg er sulten. Det er buffet, så skal vi ikke vente. Nej, det er smart. Det er det gode ved buffet. Der er meget godt med buffet. Okay. Tak. Så kom vi hjem fra Flammen, og det var virkelig, virkelig hyggeligt og super dejligt. De har er der overhovedet fokus på lille mig? Vi har både vegetarsteg og vegansk steg og en masse kød og puttebrød og kænguru. Hvordan smagte det? Semi, siger han. Og det bedste af det hele, det var, at fordi, fordi Mutti, hun havde fødselsdag, så var der gratis softice til hele banden. Så jeg var oppe at tage 3 gange. Altså det kan også et eller andet, føler jeg. Altså. Så nu har jeg spist min kropsvægtige mad derinde. Det er jo også meget, det kan noget. Så har jeg været inde og hente en lille pakke i dag. Ikke reklame eller noget. Jeg har faktisk selv betalt for den. Og det jeg har bestilt, det er faktisk et træningssæt fra MyProtein. Fordi min veninde, Katrine Rosenqvist, som I måske kender fra Instagram, hun er sponsoreret af dem. Og hun har sådan en rabatkode, man kan bruge. Og så kan man nemlig få et sæt tøj, eller et sæt træningstøj rimelig billigt. Og som jeg også nævnte kort i min sidste video, så vil jeg mega gerne ordentligt ind i sådan, den her mere sunde livsstil igen, fordi jeg er virkelig begyndt at falde af på den. Jeg har ikke spist særlig godt, og jeg har heller ikke behandlet min krop særlig godt. Og nyt træningstøj kan altså bare et eller andet. Altså, det motiverer. Så jeg har købt et par tights i den her, den er sådan lidt rosa. Det er super dårligt lys til at vise det nu, men således ser de ud, og de skulle meget gerne være højtaljet. Så det håber jeg, de er. Og så har jeg købt trøjen, der passer til. Som var sådan en langærmet crop top. Og jeg glæder mig til at teste det, vil jeg sige. Det gør jeg nok i morgen. Det virker i hvert fald som super god kvalitet, synes jeg. Og så var det ret billigt, for hele det her sæt med Katrines kode, tror jeg gav 300 kroner. Og der er mange mærker, hvor man ikke engang kan få et sæt tights for de penge. Så umiddelbart ret tilfreds, vil jeg sige. Men jeg er virkelig ved at være træt nu, og jeg skal super tidligt op i morgen, fordi mig og Futte skal noget sådan semispændende, som jeg nok kommer til at høre om sådan, i hvert fald senere på året. Det er slet ikke så stort, som jeg får det til at vide overhovedet, faktisk. Men ja, nu vil jeg gøre mig klar og forsøge at få skrubbet den her læbestift af, lægge mig til at sove, og så snakkes vi ved i min næste video. Tak fordi I så med. Husk at like, husk at subscribe, og hej hej.